Det her klip er sponsoreret af Otze. En sur omgang, det vil jeg også sige. Jeg synes, stor del af første halvleg spiller vi godt og gør de ting, som vi normalt er gode til, og får også skabt en del muligheder, og kommer også planmæssigt foran. Så kommer vi ud til anden halvleg, ligesom om, at vi spiller lidt for langsomt, og så giver vi jo et hav af dødbold, indkast og hjørnespark væk, og vi ved, at det er deres mulighed for at score mål, og det gør de to gange, og det er pisse irriterende. Men sådan er det. Hvis vi nu sådan skal prøve at finde noget positivt, vi kan prøve at gøre det. Der er 14 dage nu her, hvor det er, vi ligesom kan komme på banen og prøve at arbejde nogle af de der automatismer ind i spillet. Er det en god ting, eller vil du hellere spille igen med et par timer? Med et par timer vil nok være lige at presse den, men efter sådan noget her vil man bare gerne i kamp hurtigst muligt, men det er der ikke mulighed for, så kan vi træne lidt, og nu det har vi ikke haft, hvad kan man sige, tid til i lang tid. Det har mest været restitution, ikke, og kampe hele tiden, så nu kan vi få sat nogle ting på plads, nogle aftaler. Vi skal i hvert fald også træne dødbold defensivt, ikke? Det bliver vi nødt til. Men nu får vi lidt ro på at få lidt en god gang træning i de næste par uger, så må vi sætte alle sejl ind og vinde den næste kamp, selvom det også bliver rigtig svært. Men det er jo ikke fordi man ikke træner dødbold, bare fordi man lukker to mål ind i dag. Hvad er det? Er det der ikke lige fungerer det? Ja, det ved jeg ikke lige. Altså det må vi jo se på video. Altså det ved jeg sgu ikke lige. Det må vi kigge på, men det er bare pisse irriterende, når man føler, at man har okay kontrol på kampen og egentlig spiller fint og sådan noget, ikke? Og så er det den måde, de scorer på. Det er rigtig frustrerende faktisk.